YouTube. YouTube. Vi er startet en ny, Konto på YouTube. Ja, hvor vi begynder at lave vlogs. Sådan der. Så vi laver vlogs sådan en gang imellem, når vi får lyst. Ja. Og der kommer sortkanter, fordi at jeg publicerer dem direkte fra min iPhone. Jeg filmer med min iPhone 4S. Og ja, i dag der mig og ham sammen. Vi laver nogle vlogs, når vi sådan er sammen. Sådan. Og det er vi næsten hver aften. Ja, hver aften. Men ikke om dagen, fordi ja, der er sammen med nogle andre. Ja. Men om aftenen, der spiller vi altid fodbold, så kan det være, at jeg filmer en, når vi laver. Når vi spiller fodbold. Skal vi lige se. Kort-drengene. Det er vores nye account. Ja. Hvor der kommer vlogs for os. Og ja. Bare subscribe. Ja. Hvad skal vi lave i dag egentlig? Vi skal ud og spille fodbold, jo. Jo. Der kommer en vlog derfra. Også det. Og en masse andet, tror jeg. Ja, vi skal... Ja. Det var da det, vi skulle. Ja. Ja, I kan lige få et overblik sådan, af mine pokaler. Jeg spiller badminton. Ja, jeg spiller badminton. Og han er mega vild til det. Og jeg... Se, nu skal vi lige finde den her frem her. Jeg skal lige se den her. Der står Danmark. Badminton Danmark. Det var den, jeg blev nummer 2 i DM. Står DMU. Jeg ved ikke, om I kan se det. Prøv lige. DMU 2012 U15B herresingle. Kan I se det nu? DMU det står for Danmarksmester unge. Hey, nu vil jeg også gerne lige sige noget lille. Ja. Og jeg spiller håndbold. Og ja, næste år der skal jeg måske til talenttræning med de bedste på Fyn. Ja. Så vi lærer. Jeg spiller også fodbold sådan i hverdagene, så... Det har jeg gjort. Jeg spillede sammen med ham, der var engang. Han stod mål. Men det var jo vores video. Vores første vlog. Ja. Og ja, vi vil gerne have en YouTube-baggrund, hvis I kan lave en til os, så må I godt lave en til os. Meget gerne. Vi ses i næste video. Hej hej.